Elvira, Ira, Jira, Tassira, Sira, Sira. Drip, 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 drip. Jeanette. Hun nikker. Piss. Hvordan bytter skal man være for slet på løkken sin? Så bytter det, så bytter det. Det er ulepis. Det er det ærste. Det ærste er ikke meget fortalt. I slukker væk som først. Men jeg tror, du går og læser her, det er godt. Så godt sygt til føringen, og man skaber til at skabe udvæsel. Men jeg har jo lige alt den delten, når vi tog resultatet. Sjovt før i delten. Signe og forhånden og beef i næsten. Beef i jiggelnjakken og agrakotsen. Har det været en stol der? Ej, jeg siger, det er så sindt og Jesus, at han har brugt til at have morst. Fest af med alle de kvitter her i krigen. Uff. Bæh. Bæh. Her i vi høven. Med pæleposter og sådan noget til en lidt så sygt.